Hun var fattig, men så ærlig. Hun har barndomshjemmets brød. Men en rig mand blev begærlig, og så tog han hendes død. Da på ballet hun var gået, træt hun ham på pigejagt. Hun sagde, jeg har aldrig fået noget, det skulle hun aldrig have sagt. Så den er kapitalismen, utakket i armes løn. Tog toget ind til staden for at skjule sit søndefald. Nu går hun og trækker på gaden 4 kroner for et mal. Se det lille hus med stråtag og hendes gamle moderbord. Spiser kaviar med velbehag, lever fedt af dansk hår. Sådan er kapitalismen. Skørtyn. Hun er havnet helt i meget, det er de rige møgsvins skyld. Tak skal I have. Vi ses. Ha' en rigtig god festival.